Velkommen til elektroniktest. Denne her gang skal vi kigge på endnu en Netatmo ting, som er deres welcome. Og det er nok egentlig mest til børnefamilier og sådan noget, eller et sted, hvor der kommer mange mennesker ind. Der har man den her til at stå ude i gangen, og så kan den lave noget ansigtsgenkendelse, og så kan man få en besked om, at nu er den her person hjemme. Jeg er lidt i tvivl om, at man faktisk også kan at dem, der kommer hjem, de kan indtale en besked eller pushe et eller andet ud til de andre. Men det finder jeg ud af, når jeg får prøvet den af. Det her det er bare lige unboxingen af den. Så. Jeg lige huske at skære det hele op her. Så får jeg den væk. Sådan der. Faktisk sådan lige i første øjekast, så er den jo faktisk meget lig med den, som jeg bruger som værstation også. Jeg tror faktisk, den har omtrent samme størrelse. Så er der et lille SD-kort bagi fra A-Data på 8 GB. Det er altså lidt i tvivl om, det er altså ikke sikkert, at det her det følger med som standard. Det kan godt være, det er, fordi det er en testunit, vi har her. Så er der en Ethernet indgang, og så er der til strøm med micro-USB. Og der er simpelthen en strømforsyning her, og så er der også bare til USB. Og så har vi så adapterne til EU og til US, må det her være. Og udover det, så er der også et Ethernet-kabel med. Jeg er lidt i tvivl om den faktisk kan køre trådløs, eller hvad den kan. Er det vist der nogle steder? Det er det måske ikke. Det er så lige der, om den kan køre trådløst, eller om den skal køre kablet. Hvis den skal køre kablet, så bliver det nok en udfordring for mig at få placeret den ude ved døren, vil jeg sige. Men der kan man måske finde et andet sted at stille den. Så udover det, så ser det ud som om, at det er en enhed, der skal stå. Der er ikke umiddelbart nogen muligheder for at hænge den op på væggen, eller et eller andet, så man kan hænge den ud foran døren, eller hvad man nu vil. Eller når man kommer ind ad døren, hedder det jo. Så det er altså en enhed, der skal stå på et eller andet, for at den fungerer. Men det er egentlig det, der er i kassen. Der er faktisk ikke så meget mere. Så er der lige en lille brugsanvisning her. Eller ikke brugsanvisning, undskyld. En Quick Start Guide. Så står der her, at den skal være indendørs, den er ikke vandtæt. Og den skal helst stå foran en dør og ikke et vindue. Og den skal heller ikke stå med sollys ind på sensoren heller. Og gerne 1-5 meter fra døren af, man kommer ind af. Den må ikke stå oven på en radiator. Bla bla bla. Det er vist det. Se, er der noget mere her i? Nej, det er der ikke. Det var det. Så det vil sige, at det er selve welcome-delen. Det er en strømadapter, strømforsyning, USB-kabel, måske til opdateringer eller et eller andet. Et Ethernet-kabel, og så adapterne til den her over brugsanvisning. Det man så gør, det er, at man henter jo et app for at kunne bruge den her. Og så vidt jeg ved, så er det både til iOS og til Android. Det kunne jeg forestille mig, det er. Bum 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 bum. Ja, der står, at det både virker til alle iPhone-modeller, iPad og Android. Og så er der et webapp til både PC og Mac. Det er nok noget, der minder om Netatmos værstation, som jeg også har testet tidligere. Hvilket jeg i øvrigt er hamrende glad for at bruge den faktisk rigtig, rigtig tit. Nu glæder jeg mig lidt til at se, at de kommer med en ny vindmåler til det her system også, som jeg glæder mig til at prøve af. Men det var det. Tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe. Hej hej.